En sejr og en viking. Værsgo. Velbekomme. Vai tina aquele fries, hein? Oh. Kan jeg hjælpe næste? Jeg vil gerne bede om 3 vikingburger. 3 viking? Ja, og en cola og en baksekonde. En cola. En kondi. Det var det hele? Ja. Skal du ikke have noget pomfritter? Nej tak, det er det. 245. Tak så. 3 viking. Skal jeg drikke nu eller bagefter? Jeg kan have den nu. Cola kondi. Bhai आपके लिए. Værsgo. Tak skal du have. Kan jeg hjælpe næste? Kan jeg få en ølfløjer der? Orange chili. Cola og squash. Hummus, kun hummus med salt. With salt? Little salt. Lidt salt. Lidt salt, kun det. That's all? 35 kroner. Wait, don't throw out papers, okay? भाई इस तरफ से शुरू होता है क्या? वो उसके लिए Ja. Yes, tak. Tak, bedste. Det kommer lige pomfritter. Jeg venter lige på pomfritter. En sejrburger. En sejr? Ja, uden at frugtslag. Og så med salt og pomfritter. Og salat og ris. Det var det hele? Ja. 100 kroner, tak. Ja. Okay. भाई बना दो पहला फ्राई भाई पहला चीना बना दो क्या इतना Maria. ये है भाई 1 krog fritter meld til Tina på lige burger Så en gang på ja værsgo velbekomme beklager for ventetid tre tegn ja. Hej med salt eller skal jeg noget dip? Nej tak. 70 kroner tak Det var en pomfritter. Velbekomme. Yes, tak. Namhælder. Hvad er det? 3 viking. Værsgo. Velbekomme. Tak skal du have. Kan jeg hjælpe næste? Jeg skal have en viking med pomfritter og dip, og en sejrø med pomfritter og dip. Hvilken pomfritter med salt med krydderi? Jeg kan spørge pomfritter med salt. Det skal være krydret pomfritter. Det er chili og mayo. 2 af dem. Det. 2 viking.
Nej, vi skal bede om en viking og en sejrø, men de samme pomfritter tilbage. Okay. De der krydder og så chili mayo, ikke? Yes. Ja. Skal jeg noget drik? Hvor meget drik? Så en Faxe Kondi. 225 kroner, tak. Ja, tak. Just wait. 2 pomfritter. Beklager for at vente til. Velkommen. En pomfritter. Velkommen. 200. Og 25. Ja. Ja, det er i orden. Krogfritter, hvad? En सायो en viking. भाई मुझे एक खोफ दे दो पहला. Tak skal du have. Med til Maria. Værsgo. Velkommen. Lige måde. Hej. 2 pommes, en salat mayo og 2 Faxe Kondi. Skal jeg være med salt eller med krydderi? Gerne salt. Salat mayo eller chili mayo? Salat mayo. En gang? Ja, tak. Og en Faxe Kondi. 2 Faxe Kondi. Yes. Det var det hele? Det var det hele. 135 kroner, tak. To krogfritter. Tak skal du have. To pomfritter. Velkommen. Hej. En Faxe Kondi, en egekilde og en squash. En Faxe Kondi og en squash. En Faxe Kondi, egekilde og en squash. 75 kroner, tak. Ja. $75 kroner, tak. Tak. Tak skal du have. Værsgo. Hej. Ej, 2 Faxe Kondi, en cola og 2 pomfritter med biff. 2 kondi, en cola, Ja, og 2 pomfritter med biff. 2 pomfritter med salt eller med krydderi. Salt. Og så en ketchup og chili mayo. $175 kroner. Tak skal du have. Værsgo. Bye. Hej. Hej, det skal være en sejrø-burger og en vikingeburger. Og den ene skal være med pomfritter på. Med krogfritter eller med krydderfritter? Krydderfritter. Hvilken dip? Chili mayo, salat mayo, ketchup. Det var det hele? Ja, det må noget drikke. En max? Det var det hele? Det var det hele, ja.
190 kroner, tak. Kan jeg bytte Maxi ud med en Coca-Cola? Ja. Yes. Sejr en viking. 2 krydderfritter her med. Yes. En viking, en sejr. Ja, tak. 2 krydderfritter. 2 chili mayo. Og en Faxi Kondi. Velbekomme. Du sagde 195 til mig, ikke også? Ja, tak. Kung sa pila ta? ये पेला है Tak. Det var 190 kroner. Tak skal du have. 2 pomfritter med salat mayo og kondi. Værsgo. Værsgo. Så tak. Nu tager vi det igen. To pomfritter med 2 kondi. Cola. Ketchup chili. Nej. Yes, det er det. Værsgo. Velbekomme. Ikke krydderfritter, nej. Kan alt næsten? Hvilken pomfritter? Fajita med salt. Ja. Og så en vinegar på siden af også salt. Ja, men hvilken dip skal du have? Salamamæs. En gang? Hvad det hedder, ja, til alle 3 gange. Salamamæs. Så det skal være en sejr eller 2 sejre? 2 sejre, 2 pomfritter og en pomfritter ekstra. Og 3 salat mayo. 250 kroner, tak. Et navn? Det er Helle. Helle? Tak. Kan jeg hjælpe næsten? Jeg skal bare have en sodavand og en vand. Squash. Har du vand? Jeg har det der danske vand. Det er dansk vand. Så bare en squash. 25 kroner, tak. Det var 70 kroner, tak. Selv tak. Ja. Nej. Okay. En sejr, en viking? Værsgo. Yes. Velbekomme. Kan jeg hjælpe næste? Ja, 2 sejrø og en pomfrit. Nej, vi skal have sådan 2 sejre med pomfritter til. Hvilken pomfritter med salt eller med krydderi? Med krydderi til. Ja. Hvilken dip? Bare vent i mayo til mayo. Og så chili mayo. Skal jeg noget drik? 200 kroner, tak. Et navn? Nikolaj. Tak skal jeg. Jeg kalder på det. Pomfrit med salt og salatmayonnaise. Det var det hele? Ja.
Tak, 50 kroner. Ja, tak. Der er lige 2 minutter. Hej. Jeg skal flere vinde jer en pomfritter med salt og salatmayonnaise. Det var det hele? 50 kroner, tak. Værsgo. Jeg kontra. Med til Helle. Med 3 fries, 3 fries. Helle? Ja. Super om fredag. Two burger. Så. 3 salat mayo. Nå, kan du tage den? Ja, Jeg mangler. Ja. One more. Yes. Okay. 2, 3. Værsgo. Velbekomme.